Kommunikation er blevet en stadig vigtigere del af bestyrelsens arbejde. Der er en forventning fra presse, offentlighed og politikere om at høre bestyrelsens mening om en række forhold, som man ikke tidligere blev spurgt om. Det synes jeg er en positiv udvikling, men jeg må også sige, at risikoen for, at der kan komme kommunikationsbesvær mellem direktøren i virksomheden og bestyrelsen, den til stede, så det skal man være meget opmærksom på. Det er vigtigt, at man stadigvæk opretholder de rollefordelinger, der skal være imellem en bestyrelse og en daglig ledelse. Så selvom der er et ønske om at høre mere om bestyrelsens forhold, så må bestyrelsen holde fast i, at den vigtigste opgave for en bestyrelse, det er at sikre, at virksomheden har en god ledelse og have fokus på de strategiske udviklingsmuligheder, der er i en virksomhed, plus selvfølgelig den kontrolrolle, som enhver bestyrelse har. I dag må man sige, at når man rekrutterer medlemmer til en bestyrelse, så er det vigtigt, at de er opmærksomme på betydningen af kommunikation. Efter min mening betyder det ikke, at man skal vælge kommunikationsfolk, hvis det er deres eneste ekspertise. Der er normalt kun 6 medlemmer, generalforsamlingsvalgte medlemmer i en dansk bestyrelse, og man skal være varsom med at have nogen, der har alt for snævre kompetencer. Jeg vil nok foretrække, at man som bestyrelse havde sin egen kommunikationsrådgiver, og jeg understreger ordet rådgiver, fordi jeg mener ikke, at en bestyrelse skal have en pressetalsmand. Det må være bestyrelsesformandens opgave at udtale sig til pressen. Men at have en professionel hjælp til at håndtere kommunikationen, det synes jeg er en god idé.